Kære alle sammen, jeg ville rigtig gerne have været med til konferencen i dag, men forleden da meddelte min datter og svigersøn, at de ville gifte sig lige præcis i dag kl. 2, og det bryllup skal vi selvfølgelig være med til. Så jeg håber, I vil have mig undskyldt. Men tak til Kvinfo og Freemuse for rapporten om de kvindelige kunstneres rettigheder. Det er et vigtigt emne at få sat på dagsordenen. Vi kan arbejde med de her problemstillinger på mange forskellige niveauer, lokalt, nationalt og også internationalt. I Danmark, der gør vi det for eksempel på lokalt niveau igennem fribyordningen, og for øjeblikket, der sidder der en syrisk kvindelig oversætter, Amani Lazar i Helsingør, og hun har oversat Karen Bliksens Babettes gæstebud til arabisk, og på den måde kan man sige, at man skaber nogle rammer for en kvindelig kunstner, som er i en livssituation, som gør, at hun har brug for et rum at være i. Men samtidig så formidler vi jo altså også dansk litteratur ud til den store verden. Så det er på alle måder en god situation. Samtidig så ved vi også, at kvindelige kunstnere indimellem stadigvæk støder imod stereotyper, støder imod, at de bliver udfordret i forhold til deres køn eller seksualitet. Og det er selvfølgelig en helt uholdbar situation. Så den her rapport, den giver noget viden at stå på, når vi skal arbejde videre med de her ting. Og en konference som den her i dag får sat problemstillingerne på dagsordenen. Så derfor endnu en gang tak til Kvinfo og Freemuse, og også til dig, Hildis. Jeg håber, I får en god konference, og at vi stadigvæk holder fokus på udfordringerne omkring de kvindelige kunstneres vilkår.